Herre børn, i eventyret om Peter og ulven, som I nu skal høre, er alle de forskellige personer, der optræder, illustreret af hver sit instrument i orkestret. Fuglen kan ikke være andet end en fløjte. Den vraltende anden må være en obo. Katten, der lister afsted på sine bløde poter, er en dyb klarinet, der siger... Den gamle bedstefar med sin stok og sin hovedrysten er en fagot. Den frygtelige ulv, der tre uhyggelige horn. Og I kan sikkert se lille Peter lyslevende foran jer, når I nu hører strygerne. Endelig er der paukerne og stortrommen. Det er de skud, som jægerne skyder ud i luften under deres jagt på ulven. Nu kan I forhåbentlig kende dem alle sammen igen og skelne dem fra hinanden, efterhånden som de forekommer i eventyr. En yndig morgen åbnede Peter havelågen og løb ud på engen, der bredte sig grøn til alle sider. På en gren oppe i et stort træ sad en lille fugl, og det var en af Peters allerbedste venner. Alt er så stille, kvidrede den nok så fornøjet. Peter kom en anden vraltende. Den var henrygt over, at Peter havde glemt at lukke lågen efter sig. Nu skulle den have sig en ordentlig svømmetur
i den dybe dam ude på engen. Øje på anden, fløj den straks ned og satte sig i græsset ved siden af den og trak hålen lidt på vingerne. Hvad er du for en slags fugl, som ikke kan flyve? Spurgte den. Og hvad er du for en slags, som ikke kan svømme? Svarede anden og satte arret fra land. De skræppede op, så de hverken hørte eller så. Anden roede rasen omkring, mens fuglen brugte næb hele på bredden. Pludselig fik Peter øje på noget. Det var en kat, der kom snigende igennem græsset. Katten tænkte, aha, fuglen er nok i skænderi. Hvad om man tog sig lidt frokost? Og den listede nærmere og nærmere på sine fløjlsnoter. Hov, pas på, råbte Peter. Vips, løg fuglen op i træet. Men anden skrækkede rasende efter katten. Altså fra midten af dammen. Katten listede rundt om træet og tænkte, skummeren? Nå, når jeg kommer derop, så er fuglen som bare flyet sin vej. Nu kom bedstefar ud af havelåget. Han var gnaven over, at Peter var løbet ud på engen. Det er et farligt sted. Hvis der nu pludselig kom en ulv ud af skoven, hvad så? Thank you.
Peter var da ligeglad med, hvad bedstefar sagde. Drengen som Peter er virkelig ikke bange for ulve. Men bedstefar tog Peter ved hånden, førte ham hjem og smækkede lågen i lås. Ikke så snart var Peter forsvundet, før en stor grå ulv virkelig kom ud af skoven. Som en mis var katten op i træet. Anden skræppede rædselslagent, og i sin forvirring vaskede den op på landjord. Lige meget hvor stærkt anden forsøgte at pile af, den kunne ikke undgå sin skæbne. Ulven kom nærmere og nærmere, og nu var den lige ved. Og haps! Ulven slugte anden i en eneste mundfuld. Situationen var nu altså følgende. Katten sad oppe på en gren. Fuglen på en anden gren. Dog ikke for tæt ved katten, naturligvis. Thank you.
og ulven gik rundt og rundt om træet og skuglede op imod dem med grådige øjne. Imens stod Peter inden for låven og fulgte begivenhedernes gang, uden at være spor bange. Så løb han ind, hentede et tykt reb og kravlede sig op på den høje stenmur. Træet, som ulven vandrede rundt om, strakte en gren ind over muren. Peter fik fat i grenen. Og klatrede behændigt over i træet. Han viskede til den lille fugl. Flyv ned og kreds lige over ulvens hoved. Men forsigtig, så den ikke fanger dig. Næsten kildede ulven i ansigtet med sine vinger, og ulven sprang højt i vejret som en snortop og snappede vildt efter fuglen. Fuglen dog drillede ulven. Åh, hvor ulven dog ønskede, at den kunne fange den. Men fuglen var for rask. Ulven kunne simpelthen ingenting stille op. Imens havde Peter fået lavet en lasso, som han ganske forsigtigt firede ned fra træet. Behændigt fik han lykken lagt om ulvens hale, og så trak han til af alle kræfter. Da det gik op for ulven, at den var fanget, sprang den som en afsindig for at komme løs. Peter bandt den anden ende af rebet fast i træet. Og jo mere ulven sled for at komme løs, jo tættere snørede lassoen sig sammen om dens hale.
netop i dette øjeblik. Kom jægerne ud af skoven. De havde fulgt ulvens spor og gik og plappede løs med geværerne. Peter råbte oppe fra træet. Lad være at skyde. Piphans og jeg har allerede fanget ulven. Kom hellere og hjælp os med at få den hen til zoologisk have. Det triumferende optog. Peter førte an. Og efter ham kom jægerne trækkende med ulven i bånd. Optoget sluttede af med bedstefar og katten. Bedstefar rystede misfornøjet på hovedet. Jamen, hvis Peter du ikke havde fanget ulven, hvad så? Thank you.
Oven over dem fløj den lille fugl og kvidrede begejstret. Vi kan vel nok, Peter og jeg. Se bare, hvad vi har fanget. Og hvis I hører rigtig godt efter, så kan I høre anden snakke med inde i ulvens mave. For i skyndingen var ulven heldigvis kommet til at sluge den levende.